kuben. Er har skjoldet alle vådservietterne. Nej, ja. Ej, det er altså make-up og smør på en og samme dag, Joachim. Ej, det er ulækkert. Hvad siger du, Amin? Var det en challenge, du kunne tænke dig at prøve? Nej, helst ikke. Sikker? Ja. Ej. Sådan der. Nå, men det er virkelig dejligt, du vil være med os her. Jo, Amin. Tak for invitationen. Amin, hvordan var det egentlig at blive interviewet af to shababs? Det var fedt. Var det fedt? Ja. Det var sødt, ikke? Mm. Har du prøvet det før, at blive interviewet af nogle af dine fans? Det har jeg faktisk ikke. Nej. Men der er jo det der ask me anything, altså spørg mig om alt, ikke? Det er jo lidt et interview, er det ikke? Ja, jo. Det kan man godt sige. Ja. Nå. Ja. Amin, vi har fået et havspørgsmål. Amin. Ja, hvad er det? Amin eller Armin? Armin. Armin, undskyld, ja. Undskyld. Ja, men du er helt smørret. Jeg er fuldstændig, jeg er helt røget ud af den her. Jeg tager lige nogle flere af dem her. Så går vi i gang. Ja. Vi er jo faktisk på. Ja, det er faktisk. Men ja, som Joachim siger, det er væltet ind med spørgsmål til dig. Mm. Og dem skal vi jo have nogle af nu. Ja. Og jeg har tænkt lidt på, jeg har også set nogle af dine videoer, sådan, hvordan bliver man egentlig sådan, hvis man vil gøre det samme og blive sådan iskold som dig, som du er i dine videoer. Hvordan gør man så? Altså, det er ikke bare noget, man kan. Det er noget, man bliver født med. Det er noget, man bliver født med? Ja. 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 Så, altså, det er ikke noget, du bare lige kan få frem. Nej, nej. Det er der bare fra fødslen af. Helt klart. Var du så iskold, da du blev født også, tror du? Ja, det er jeg sikker på. Jamen, det kan jeg levende forestille mig, men... Der er nogen, der spørger, hvor mange dutum spiser du på et år? Ui, det ved jeg faktisk ikke. Nej. Cirka? Mange. Du elsker durum, ikke? Ja. De er også gode. Hvad elsker du egentlig med? Hvad kan du bedst lide? Jeg kan alt. Alt durum? Ja. Der er ikke sådan noget med, at du skal have rødløg i? Eller? Nej. Det er bare det, er bare det hele. Hvordan, jeg tænker på, hvordan får man så mange subs som dig? Jeg tror bare, man skal være sig selv. Lave noget originalt, som folk gider at se, som ingen andre laver. Og, jeg tænkte også, Thomas der, som interviewede dig, han snakkede meget om din redigeringsmetode, jeg godt kunne lide. Ja. Hvad, kan du fortælle lidt om den metode der? Altså, det er ikke noget, jeg selv lægger mærke til, fordi jeg er meget vant til det. Ja. Men man kan se, når man ser en anden YouTuber, så kan man se, at folk redigerer på forskellige måder. Og jeg tror, det er det, han mener. Men jeg har min egen måde at redigere på. Ja. Så måske også gør det lidt mere spændende for dem at se. Er det noget, du har lært et sted, eller hvor kommer det fra? Det er bare noget, jeg har downloadet bare et program, da jeg var lille, og så startede jeg bare med at redigere. Det er sejt, synes jeg. Det er en fed ting at kunne. Ja. Hvis du fik 10.000 kroner, ville du så bruge dem på? Durum. Durum? Mm. Klar, durum. Når hun spørger, om du har en kæreste? Nej. Nej. Hvad kommer der nu her? Åh, hej! De har simpelthen blevet lavet skilt. Og det er jo, det snakkede vi også lidt om før, det er jo Mester Iskold, ikke? Ja. Og drenge, hvornår stod I op for at lave det skilt her? I går aftes. I går aftes? Ja. Hvor store fan er I? Spreder. Hvordan, når man er shababs, krammer man så eller giver high five, eller hvad gør man? Altså, hvis man eller stiger møder, man bare iskoldt eller, på hinanden. Man gør sådan her. Sådan der simpelthen. Det er en ægte shababs. Ikke så langt. Det er nok nu. Det er ikke shabab, det der. Du må også lige hellere gøre med en, så er der en, så bliver det snit. Må jeg lave... ja. Sådan der. Super, tak, drenge. Hvad er din livret? Durum. Nå, det er jo durum. Ja, selvfølgelig er det. Hvad er din yndlingssportsgren? Jeg tror, det må være fodbold. Fodbold? Ja. Hvem holder du med? Barcelona. Messi eller Neymar? Eller? Messi. Så du Juventus Barcelona i går? I går. Er de spillet i går? Jeg følger ikke så meget med i det mere. Det er jo mere, da jeg spiller fodbold. Hvor spillede du for? Kolding. Kolding? Ja. Har du stoppet nu? Ja. Hvorfor? Du magtede det ikke. Du magtede det ikke. Nej. Du var iskold på banen. Ja. Du magtede det ikke. Hvad er dit yndlingsdyr? Er der også en, der gerne vil vide? Ui, den er svær. Ja. Noget, der er nemt. Fordi jeg har haft en hund, jeg har haft en kanin. Og de er svære at holde styr på, synes jeg. Ja. Der er meget, man skal se til. Det er klart. Altså, der kan jeg måske anbefale en guldfisk. Ja, noget nemt. Eller lus kan også, de passer også sig selv. Ja. Så en af de to ting. Der er sådan, man spørger, hvad er din yndlings sodavand? Faxe Kondi. Hører du så tit Faxe Kondi sammen? Mm. Gør du? Ja. Det smager. Er det så light, eller er det rigtigt? Rigtigt. Ja, det er light, den er sådan lidt fisende. Ja. Er det noget, der også er meget populært, ikke? Mm. Når man er Mester Iskold, det er jo at lave challenge. Ja. Og challenge er, at vi bytter tøj. Nej, det er det ikke. Det er det her rør, som vi har haft stor erfaring med, er vildt grineren. Jeg synes ikke, det er så grineren. Nogen synes, det er grineren. Ej, så skal man puste, eller der er et stykke mugost herinde. Ja. Og så skal man have dem her op i næsen.
Ej. Og så skal man simpelthen bare puste, og den, der først slipper med munden, har tabt. Nej. Hvordan? Er det ikke en iskold challenge? Så jeg stikker dem her op i næsen? Ja, og så sidder jeg i den anden. Og Rosa, du peger også... hen på mig, synes jeg. Ja, I gør det. Det er godt det. Yes. Okay, så den her op i næsen. Ja. Shit, hvor langt ud. Okay, og så puster vi. Ja, jeg tæller lige ned. Rolig, rolig, rolig. Kæft, det stinker. Ej. Okay, yes. Det er en klamme ståstemme. Er I klar? Yes. Er I klar på at tælle ned over? Ja. 3, 2, 1, pust! Nej, du har tabt, Rosa. Nej, det stinker. Det stinker helt vildt. Men det er fedt, når man har vundet, så må man dyste mod mig også. Det er jo nærmest at få sådan en osteånde i hovedet. Ja, men det er det. Det er virkelig ulækkert. Der kan I være ham. Så. Okay. Skal vi tage ned igen? Jeg skal lige virkelig tage mig sammen. Jeg er virkelig dårlig til os. Ja, ja. Okay. 3, 2, 1, pust! Vi har en mand nede. Er du okay? Skal I ikke også lige have en? Jo, det skal vi da. Den allersidste. Man kommer så tæt på hinanden i det her program. Det er dejligt. Okay, så må du tælle ned. Ja. 3, 2, 1. Ej. Jeg kan ikke lide det. Ej, det er heller ikke lige min kop te, det der. Den er godt nok klam. Hold da op, mand. Skal du lave den i... Du puster dig også helt ned til mig. Yes. Nå, altså. Rosa, vi har også fået nogle spørgsmål til dig, faktisk. Nå, ja, fedt. Hvad er din yndlingskage? En boys-kage. Boys-kage, ja. Det vil jeg sige, fra i dag af har den i hvert fald en plads meget højt op på listen. Mm. Ellers chokoladekage. Ja. Helt klart. Der er nogen, der spørger, om du har gået til sport. Ja, jeg har prøvet en masse forskellige sportsgrene, men det er ikke rigtig lykkedes mig at blive i nogen af dem. Okay. Baning er jo også en slags sport. Det er det. Man rører rundt meget og pisker og sådan noget. Det får man faktisk store muskler af, hvis man gør det meget. Mm. Ja, det gør man. Armin, hvem er din yndlings YouTuber udover dig selv? Det må være en, der hedder Nika Higa. Nika Higa? Ja. Er det en dreng eller pige? Dreng. Hvad laver han? Alt muligt. Er han dansker? Nej. Hvor er han fra? Han snakker engelsk, men jeg ved ikke. Jeg tror, han er fra Hawaii eller sådan noget. Nå. Hvad laver han? Bare alt muligt random. Jazzer. Sådan lidt det samme som dig, eller hvad? Ja, måske lidt bedre. Okay. Ej, det synes jeg ikke. Hvad er det... Hvad vil du gerne være, da du var lille, hvad vil du så gerne være, når du blev stor? Da jeg var lille, der ville jeg gerne være sådan en, der spidsede blyanter. Nå, fint med den der? Ja, jeg var helt vild med den der, og så forestillede jeg, at man kunne have sådan en lille bod, hvor man bare spidsede blyanter. Ja, hvor du kunne aflevere dem til mig. Det blev jeg ikke, men hvis nogen skal have pudset blyanter eller spidset blyanter, så kan det være, jeg kan hjælpe med det. Sådan. Hvad vil du gerne være? Jeg vil være filmproducer, kan jeg huske. Filmproducer? Ja. Mm. Jamen, det er jo da godt på vej, vil jeg så sige. Ja. Hvad med dig, Joachim? Jeg vil godt være politimand. Ja? Ja, det blev jeg så ikke. Nej, det blev ikke. Man skal have en gymnasiel uddannelse, så det... Helt klart. Ja. Ja. Jeg er glad for, at du er blevet det, du er blevet, så vi kan sidde her og nyde synet af dig med smørfletning. Og... Har du nogensinde kommet til at sige noget på fjernsyn, som du ikke vil sige? Nej, det tror jeg ikke. Jo, nogle gange kan man komme til at bande. Ja, det må I jo ikke. I live tv. Det er ikke så godt på Ramachan. Jeg synes faktisk heller ikke, det er så fedt, men hvis man bliver meget begejstret, så kan jeg godt komme til det. Hold kæft, lige præcis. Ja. Okay. Det prøver jeg at lade være med. Hvad med dig? Noget jeg har gjort på tv. Ja, noget, eller ikke på, eller på YouTube. Jeg har jo lavet sådan en serie, mine pinligste videoer. Der er jo alt muligt mærkeligt, jeg har lavet. Hvad er det for eksempel? Der er jo en, hvor jeg synger, hvor jeg leger med heksehyl. Jeg har lavet en hel video med heksehyl, for eksempel. Nå. Okay. Altså, var du bare tændt dem, eller hvad? Ja, bare leget med dem. Men bandt du dem så sammen i en stor? Nej, jeg tændte bare en, og så smed den. Og så tændte jeg en igen og smed den. Og jeg bliver lige tilbage, hvor mange har set den video? Rigtig mange. Hvor mange er det? En af de. Men jeg kan... Over 200.000? Jeg tror, det er omkring. Ja. Men du kan også synge, eller hvad? Nej. Nu har vi jo en mikrofon, og vi har en iskold mikrofon. Jeg kan slet ikke synge. Du kan ikke synge, okay. Men Rosa, du kan synge? Ja, det er det, kan jeg godt. Jo. I kunne lave... Kan du rap? Nej. Kan du rap? Nej. Nej. Okay. Der er nogen, der spørger, hvor gammel du er? Jeg er 16. 16? Oh, kæft, mand. Hvor gammel er du, Rosa? 26. Og jeg er 110. Det er du nemlig. Så det er jo godt nok. Skal jeg lige... der er nogen, der spørger, hvis du havde en kat,
Jamen, hvad skulle det så hedde? Fido. Fido? Ja. Er der nogen på? Nej, jeg synes bare, et rigtigt dyrnavn, det er bare Fido. Fido. Ja, Fido. Har du haft andre dyr, eller har du haft nogle dyr? Jeg har haft en hund, en... Hvad hedder den hund? Den hedder Messi, fordi den var hurtig. Ja, fedt. Ja, jeg har haft en skildpadde, fisk, kaniner. Du har haft det hele? Ja. Fugle. Hvad med dig, hvis du skulle have et dyr, hvad skulle det så være? Jeg har jo lidt en hund. Nå, du har en ja, hund, ja. Det. Så klart hund. Jeg er mest hund. Hvad hedder den? Den hedder Kim. Kim? Ja. Joachim og Kim. Perfekt. Opfindsomt. Ja, det er super. Hvad, har du nogle dyr? Nej, jeg vil faktisk super gerne have en kat. Du er kattemenneske. Det er. Hvad skulle katten hedde så? Og må ikke sige Fido. Katekismus, måske? Katekismus? Ja. Det var ikke, det var lige det første, der kom ind i katekismus, og så siger du, jeg ikke er opfindsom. Katekismus. Katekismus. Det kan også bare hedde Kim. Det er fint. Hvad er jeres største frygt? Sådan nogle små dyr. Edderkopper og sådan noget. Det er simpelthen super. Ja, jamen, jeg, der er jeg på samme måde. Og dæmoner. Og dæmoner? Ja. Ja, der er ikke nogen dæmoner. Jo, de er findes. Det? De findes. Hva? Det er rigtigt nok. Hvad er din? Jeg er ikke så glad for at flyve. Det er helt ondt. Så du ikke kommet på ferie, eller hvad? Jeg skal lige tage mig sammen, før jeg skal ind i en flyver. Jeg skal holde nogen i hånden også. det er meget dumt, men sådan er det. Ja. Hvad, der Rus, der er nogle spørger. Udover mig, hvem er du så fan af? Udover dig, altså? Ja. Ja. Jeg tror, jeg faner forskellige musikere og sådan noget. Altså, så One Direction og... Ja, måske ikke lige det her, men... Justin altså, Bieber eller... Jeg er til de lidt Beyonce, ældre musikere, eller... måske. Beyonce kan jeg godt lide. Ja. Hun er sej, ja. Og Lady Gaga. Og det var sjovt, jeg så Nicki Minaj på Roskilde. Ja, det gjorde jeg er ikke sådan, jeg har ikke været fan, men da jeg så hende, så græd jeg. Jeg synes, det var så vildt. Græd du til Nicki Minaj? Ja, og alle mine venner, de kiggede mærkeligt på mig og forlod hvorfor mig stille. Hvorfor græd du? Jeg ved det ikke. Jeg synes, det var så... Hun er ret vild, altså. Hun er skide god til at optræde, og hun var sådan... Hun var meget nærværende på den festival, hvor jeg så også følte Williams, og han var lidt som om, han var et andet sted, og han ville med at sige hej København, og det er jo Roskilde, den ja. Foregår i. Stor København, kan man sige. Hvad for noget? Stor København. Yes. så det var... så mange musikere, også nogle af de gamle. Ja. Bob Dylan og Neil Young og sådan noget. Den kender de ikke. Den kender de ikke. Det er One Direction. Ja, hvad var det største, der kunne ske i dit liv? Det største? Det var at sidde her. Ja. Ikke? Ved siden af dig. Kom, ud over det. Ikke rigtig noget. Nej, vel? Nej. Hvad med dig, Joachim? Jamen, det er bare at sidde her. Ja, ja, klart. Ved siden af ham. Ja. Simpelthen. Rosa, hvad er din yndlingsfrisyr, ud over den her? Smørflætningerne. Smørflætning. jeg er ret glad for pandehår. Pandehår. Ej, jeg kan skide godt lide at have den her bageknold, som jeg har. Bageknold. Den tager meget lang tid at sætte, men det er yndlingsfrisyren. Og det er det samme med dig, ikke? Mm. Bageknold. Ja. Når du slutter dine videoer af, hvad gør du så noget et eller andet shabab? Så siger jeg noget. Hvad siger du? I må have det, som I ser ud. Af helvede til. Og hvad så? Så slutter og det er det. Så slutter den der. I må have det, som I ser ud. Ja, men de ser da ikke af helvede, det ved du da ikke, Mikkel. Det vil også være sådan en pæn måned. Det kan godt være. Så må de jo have det godt. Så må de også have det godt. Ja. Jeg synes måske i dag, så har vi jo virkelig et publikum, der ser ja. Virkelig godt ud. Så ja. Vi kan måske moderere den lidt så lige til vores publikum ja. I dag her. I må have det, som I ser ud. Pissegodt. Super godt. Ja. Ja. Er det ikke det, vi gør? Jo. Lad os råbe det, og så kom ind og vink gerne sammen. Vi lige... Er du klar? 3, 2, 1. I må have det, som I ser ud. Skidegodt. Hej. Hej. Så rolig. Nummer. Mit nummer? Ja. Yeah.